Puis, au bout de, je ne peux pas dire combien de temps, les soldats nous ont dit « Raus, raus ». Donc on nous a fait descendre du premier étage, monter dans des camions et faire le trajet rapide jusqu'à la faculté des lettres. Et là, nous avons retrouvé des étudiants des sciences, de lettres. Et puis, nous avons attendu. Netop her havde Arlette og hendes klassekammerater oplevet det samme fra deres pladser i klasseværelset. Med nogle store vinduer ud til gården og haven, og vi så pludselig nogle tyske soldater med maskingevær. Så kom soldaten styrtende i klasseværelser og råbte knald og raus, og en professor, som ikke kom hurtigt nok, blev skudt. Men vi skulle skynde os ud i gård og have, og det blev flere og flere, og det var koldt for november midt i Frankrig, der er fastlandklima. Så vi stod og frøs, og selvfølgelig var også nervøse. I løbet af dagen blev over 1000 undervisere og studerende på skift ført ud i universitetets gård, alt imens deres papirer blev undersøgt. Et nous avons commencé une longue journée, debout ou assis par terre, sans boire ni manger, bien entendu, et avec beaucoup de stress. Pas pour nous personnellement, les étudiants auvergnats, mais nous avions déjà entrepris, nous avions déjà tellement de liens avec les étudiants strasbourgeois que ça nous touchait beaucoup de voir dans quel traquenard ils avaient été attirés. Efterfølgende skulle det afgøres, om de skulle tilbageholdes, eller om de kunne sendes hjem som frie. Dette foregik i universitetets store hall. Så efterhånden, så skal vi komme forbi to mennesker. Den ene var en ung dame fra Gestapo, som vi kaldte Panther, for hun har en frakker, som pelsfrakker, som ligner en panther. Den anden var en ung franskmand, studerende fra en fransk officerfamilie. Han havde været i modstandsbevægelser og var blevet arresteret og havde fået valg af tyskerne. Enten skulle han blive skudt, eller skulle han arbejde for tyskerne. Et puis les exigences se précisent. On lui dit qu'on va arrêter sa fiancée et que s'il ne contribue pas à collaborer à la répression contre la résistance à Clermont-Ferrand et à Auvergne, eh bien sa fiancée partira quelque part dans l'Est, sur le front de l'Est, soit dans un camp, soit dans un lieu encore pire peut-être. Selvfølgelig svær valg, men han valgte desværre at arbejde for tyskerne og gjorde det rigtig grundigt, for han har mange døde på samvittighed. Et il va le montrer publiquement le jour de la rafle. Parce que le jour de la rafle, il est le chef d'orchestre de la rafle. Il est dans le grand escalier de l'université, et de là, accompagné d'Ursula Brandt, la secrétaire du SIPO, et de là, il fait le tri, lui-même, à gauche, à droite. À gauche, ce qu'il veut arrêter, c'est-à-dire les étudiants strasbourgeois juifs, plus ceux qu'il soupçonne ou qu'il connaît les liens avec la résistance, à droite, les autres. Men han kunne sige til hende, dit identitetskort er falsk. Jeg ved det godt, for jeg selv lavede det.